Se, børn. Betragt det vidunder. En vulkan. Den er grim. Jeg ved det godt. Men den er smart. Lærer, hvorfor er den det? Hvorfor? Ja, hvad tror du selv? Fuck dig. Ja, se, hvis jeg nu piller den her af, lægger den der, så kan jeg åbne den. Og så når jeg lige har skåret de der røde streger væk, så kan der være kokain inde i. Til at smule. Er det ikke smart? Lærer, det er jo ikke lovligt. Jamen, jeg vil ikke have kokain. Hold op. Børn, I skal lære at smule kokain. Lige fra I er helt små, så kan I få penge for det. Men en ting skal I huske, I må aldrig blive fanget. Fordi så kommer I nemlig i fængsel. Og så vil ham der betjent Søby. Nu ringer det ud. Farvel. Juhu, vi er fri. Juhu! Se, det er postmand Paul! Hej far. Gå væk, knægt! Jeg hader dig! Birte, hold op med det pissnak. Birte. Birte. Hvad er det, du snakker om? Birte, ved du hvad, når jeg har tjent nok penge på det her lortet op, så skyder jeg kraftet med dig med den nye pistol. Er du med? Så kører jeg en pistol, og så plukker jeg hele byen, inklusive den fucking kat derude. Er du med? Jeg skyder også dig. Alle folk. Jeg gider ikke levere fucking kat. Hold nu kæft med det der snak. Måske skulle jeg klæde mig ud som postmand Per til næste fastelavn. Ja, det er flot. Ja, farvel Birte. Ja, hold nu kæft. Hold nu kæft. Hold nu kæft. Ding ding. Hvad så, Emil? Skal du have noget gift? Nej, hold nu kæft. Hold kæft, det der skyder dig. Og nu er de væk, så kan jeg køre. Ja, hvad så? Går man en traktor? Ja, hvad så? Paul? Hvad? Har du hørt noget om det der hul, eller hvad sker der? Eller er det ikke det? Ja, jeg har godt hørt om det, men altså ham der, jeg kan ikke engang huske, hvad han hedder. Han fortalte noget om det. Jo, det tror jeg også godt, han gjorde. Han hedder, jeg ved, hej. Hold nu kæft. Omkørsel. Det var sgu da noget nyt. Nå, vi må hellere bare følge det. Vi drejer her. Hold nu kæft.